blevet den 11. januar, og vi står herude i Københavns Lufthavn. Hvad skal der ske nu? Nu skal jeg tilbage til USA og træne og gøre det, som jeg godt kan lide at gøre. Okay. Du har været hjemme i Danmark i knap 2 måneder. Hvordan har du trænet, og er der nogle ting, du har arbejdet med? Jeg skal arbejde lidt mere på at danne mig selv en fysisk træningsplan. Så jeg arbejder på min hovedbevægelse og holde min form ved lige og arbejde lidt mere på min smidighed. Jeg synes, jeg var blevet lidt stiv efter den turnering der. Men ellers har jeg holdt form ved lige og slappet lidt af. Hygget mig lidt. Okay. Det har jo været, man kan sige, fantastisk 2013 for dig, og du nåede jo faktisk helt til finalen i Bellator turneringen. Var det hårdt at kæmpe 3 kampe på 2 måneder? Ja, det var helt bestemt rigtig hårdt og noget, der, hvad skal man sige, hærdede en lidt, at man har prøvet det, ikke? Det var rigtig hårdt at være med, men også fedt at ligesom sige, at man har gjort det og nået til finalen. Men det er ikke nok. Jeg vil vinde det hele, så det må jeg gøre næste år, eller i år hedder det. Men er du enig i, at det er det toughest tournament in sport? Altså nu har jeg ikke været med i så mange andre turneringer, som foregår på den her måde, men jeg synes faktisk, at det er ekstremt hårdt, at den foregår over så lang tid, så man skal træne non-stop i cirka 4 måneder for at deltage i den her turnering, plus at kampen er hårde, ikke? Jo. Så det synes jeg er rigtig hårdt. Okay. Hvad synes du, synes du har lært noget af at være med i turneringen? Ja, men jeg synes, at jeg har lært, at når man er med i sådan en turnering, så skal man også nogle gange skrue lidt ned for træningsmængden. Jeg synes måske, at jeg har haft en tendens til at overtræne en lille smule. Så jeg har faktisk kørt mig selv ned. Så har jeg bare fået noget erfaring med kampene og lært, hvor nederen det er at tabe. Lige blevet mindet om det. Så jeg har noget ny ild i hjertet til at gøre det endnu bedre. Okay. Bellator har jo ikke helt meldt ud endnu, hvad deres planer er med dig her. Men hvad forventer du selv, at der skal ske ligesom det næste halve år her? Jamen indtil videre tager jeg bare over og træner og bliver bedre. Og så kan det være i slutningen af deres første sæson her, at jeg måske får en kamp. Men ellers så bliver jeg bare træne, så må vi se, hvad de siger. Okay. Du skal jo køre Gumball 3000 i juni måned for BetSafe. Det er de 3000 miles på 10 dage i en top-tunet racerbil. Hvad tænker du omkring det? Jamen, jeg tror, det bliver rigtig sjovt, og jeg glæder mig til at se, hvad det er for en bil, jeg skal køre i, og jeg glæder mig til at bare køre i den. Komme ud og se verden og se nogle store kendte stjerner. Okay. Det bliver sjovt. Ved du noget om, hvem du skal køre sammen med? Jeg tror, det bliver en skiløber fra Sverige. Okay. Ved du, hvad han hedder? Jeg ved ikke, hvad for en af dem det er, så nej, jeg ved ikke, hvad han hedder. Okay. Jamen godt, Mikkel. Du skal nå dit flyver, ikke? Men tak for, at du lige kunne stille op her, og held og lykke med det hele. Jo tak, og til alle jer derude, så husk at hygge jer hjemme i Danmark. Jeg savner jer alle sammen, når jeg er i USA. Så vi ses, når jeg kommer hjem. Hej.